HK LAN 2013 kører derudaf for fulde omdrejninger. Hele weekenden er der konkurrencer, hygge og computerspil på programmet. Men for at have et LAN, der kan køre så smurt som HK LAN, så kræver det ikke bare de rigtige faciliteter, kilometervis af ledninger og rigeligt med counterboller. Nej, først og fremmest kræver det de rette folk til at stå og trække i alle trådene. En af dem er eventets vel nok mest beskækkede mand, den altid snaksalige og mundre sønderjyde Ole Schmidt. Han er en af landets mest erfarne, når det gælder om at arrangere LAN-events. Han har været på e-sportscenen i over 10 år. Her har han formået at have fingrene dybt begravet i mere end 25 events. Det er efterhånden ved at være en del år siden, han første gang gav en hjælpende hånd til et event. Det hele startede med, at jeg selvfølgelig, som mange andre, har startet med at spille lidt Counter-Strike. Og jeg fandt så ud af, at det blev jeg aldrig særlig god til. Så nok hellere skulle tage og koncentrere mig lidt om arbejdet bag det hele. Jeg startede til Slap Life, nej, SLQS hed det faktisk dengang, 9 tror jeg, i Herning, som kræv. Og så det næste event, der var jeg så kræv ansvarlig, og det var egentlig det, jeg ville. Det var bare at få et ansvarsområde, og det fik jeg faktisk ret hurtigt. Og så lige siden er det bare bygget op med, at jeg blev mere med en del af Slap, som medarrangør sammen med, dengang var det jo meget Sui og McKnight og mig. Og den gruppe er jo meget større i dag, hvis vi tænker på Copenhagen Games og det. Ole Schmidt har været en fast del af HK LAN lige siden det allerførste event fandt sted for 6 år siden. Jeg husker, at det er svært, fordi vi var faktisk kun 120 deltagere, kan jeg huske. Og jeg følte jo, at hallo, det er jo folk bag, som har forstand på det, så kunne vi ikke stå for, at vi kunne få så mange. Det skal ikke faktisk, at alle tophold var her, har vi altid haft. Så det første LAN med 120, der kan nok regne ud, at halvdelen var faktisk tophold, og den anden halvdel, det var så dem under tophold. Så det, jeg husker, det var, at jeg kunne forstå, for vi kunne få fyldt op. Det er det, der ærger mig mest. For at arrangere et event på størrelse med HK LAN, så kræver det noget særligt. Ole Schmidt ved godt, hvad han mener er det vigtigste. Det vigtigste egenskab, vil jeg mene, det er at få de rette folk rundt omkring sig til at hjælpe med at lave sådan noget ting. Man kan ikke lave det selv. Man skal have en nørd med i det. Man skal have en tekniker med i det. Man skal have en praktisk gris med i det. Alle nogle ting skal man have bygget rundt omkring sig, for at få alle vinkler med til et LAN. Og tro, at man kan nøjes 2 mand med, bare fordi man kan lide e-sport og så lave et LAN, så kan det kun gå galt. Men alle de mennesker her, hvordan får man dem med? Altså, da vi startede op dengang med HK-LAN, der var vi jo faktisk en halvinspektør og en souschef i en klub, som først skulle lære at bruge MSN. Og så lige så langsomt, så fik jeg René med ind over det, som er vores webnørd. Og så, altså med tiden, der byggede det sig op, man lærer folk at kende, og så tager man dem ind. Jeg brugte også Slap-folk til det. Jeg havde for eksempel McKnight til at være admin i starten, og dengang har været admin, og Mynde, som er med til at hjælpe med IT-ting til Slap. Altså, jeg har brugt meget af mit netværk for at få det op at køre. Når man hjælper med at arrangere LAN-events, som Ole Schmidt gør det, så er det andet og mere end bare hårdt arbejde. Altså, for mig der handler det jo ikke om økonomi, for det er der ikke noget af til os. For det, alt det her er en foreningsarbejde, så det går alt i det. Nej, det er simpelthen bare tilfreds ved at lave noget, som folk roser bagefter. Så det er det, hele tilfredsheden ligger i, det er, at man føler, at man har lavet noget for området især. Og så for en ren egoisme, det er, at det var et godt LAN. Hvilke bagsider kan der være ved at arrangere LAN-events? Bagsiden mærker jeg nu, hvor jeg selv er blevet far. Og det er for eksempel, at om en måned kun, der skal jeg til Copenhagen Games, der er væk i hele påskeferien. Og det kan jeg mærke, at det er interessen, den er ikke stærk nok til at kunne tage til Copenhagen Games. Så det kunne godt være, at jeg i fremtiden måske stopper med det. Men tiden, efter man er blevet familiefar, den kan jeg mærke, den går ondt nu. Hvad har været det mest lærer i de år, du har beskæftiget dig med at arrangere LAN-events? Mest lærer har jo helt klart været, at han er et e-sport at kende. Og jeg havde jo selv et syn på, hvad en nørd var, og hvad e-sportfolk er. Og den har ændret sig gevaldigt. Og det er det, jeg lærer ud af i dag, når folk snakker om mig, om sidder de bare, det er en stor tyk dreng med briller, der sidder og laver et eller andet. Sådan er det jo slet ikke. Tværtimod, det er jo en lille mængde. Så jeg har lært meget om, at det er aktive unge mennesker, som vil en masse. Hvad synes du, der er det mest inspirerende ved at lave og være med til at arrangere LAN events? Men der vender jeg tilbage til det egentlige sidste spørgsmål, jeg havde lige før. Det var netop tilfredsheden med, at det kører godt. Og det inspirerer mig til at lave det igen næste år. Og lave det bedre næste år. Og det fede ved det her sted er jo ved HK LAN, det er, at vi aldrig flytter os. Det bliver her. Vi vil aldrig være et andet sted. Så det handler bare om at få bygget bedre på, og få pakket det lidt mere sammen, og få gøre det bedre og bedre. Og en af de ting, som alle folk har klaget over ved os, det er borde.
Det har vi ændret i år. Bordet er blevet pæne. Så det er en fordel jo. Før et LAN-event har Ole Schmidt altid travlt med alt det logistiske omkring eventet. Men når først dørene er åbnet, så ændrer hans rolle sig en smule. Når eventet starter, så er min rolle egentlig slut. Plejer den at være. Men i år der her, så giver jeg en hånd med til krævet, for det har været en af vores største problemområder, det er at få nok krævet til det. Det har vi i år. Så McKnight, som kommer senere, som kommer og giver en hånd med, han skal have mig, vi tager os af krævet. Så det bliver min rolle. Normalt har jeg ikke en rolle, når eventet starter, fordi alt mit er før eventet. Det er sponsorer og alle de andre ting. Tovholder i alt for at sørge for, at alt bliver gjort. Hvad skal det sige, at I tager af de frivillige, der kommer og hjælper? Hvad er det, I skal gøre med dem? Jo, altså det er jo at sørge for, at de for det første er velplejet. Altså er velplejet forstået på den måde, at de har mad, de har drik, og at de er tilfredse, og de sover godt og alt det der. Og så når eventet er i gang, så skal sørge for, at tingene bliver gjort simpelthen. Fordi også selvom de godt ved, hvad de egentlig skal, så er det ikke ens med, at det bliver gjort. Ole Schmidt har allerede lovet, at han nok skal være på pletten igen næste år, når HK-LAN 2014 skal afvikles. Lige nu fokuserer han dog mere på at få det 6. event afviklet efter den høje standard, som HK-LAN efterhånden er garant for.